ret langt. Blazes. Hvor er du der? Der er Blazes. Hvordan kom du derover? Shit, jeg faldt ned fra et eller andet. Fuck nu dig, mand. Ja. Ja. Har du den? Droppet den noget? Udover XP? Ja, en Blaze Rod. Og nice. Nu skal jeg bare lige komme op til dig også. Og flere Blaze Rods. Nice. Og det er det lige mig. Fuck. Nej. Søren. Idiot. Hvorfor? Hvordan gjorde du det? Shit, jeg dør. Det var fordi, yes. Gør du? Ja. Stop. Nej. Må se, hvor mange af vores ting, der stadig ligger dernede. Nu ved vi, det er heldigvis ikke så langt væk, ja. Nej. Ikke så langt væk. Det er bare inde i en anden dimension. Jeg havde to Blaze Rods. Okay, dine ting ligger her nu, kan jeg se. Mine ting, de Okay, nogle af mine ting er her stadig, kan jeg se. Jeg tror også, jeg tog nogle af dine ting, men ikke særlig mange. Ja, der var nogle af dem, de ligger, de røg ud fra lavaen, så de er ikke brændt op. Alle mine pile er her stadig. Okay. Jeg tror dog, jeg har mistet min bue, men ja, bue og rustning forsvandt, desværre. Fik du... Nej, du har ikke fået gjort noget ved lavevand. jeg har med... Det er så åndssvagt. Mine syvspande, de er overlevet. Jeg ved ikke engang, om jeg kan kaste dem ned til dig herfra, hvis det er. Så kan du fjerne lavevand. Jamen, jeg tror, jeg har... Der var kun én source block, ikke? Jo. Okay, du har... Det er da også voldsomt, så meget det kan flyde. Ja. Er der noget, du mangler? Nej. Er der noget, der er for sandt for dig? Nej. Måske at være ånd. Mangler måske at lade være med at være dum. Nej! Vandet fordampede bare. Fuck, noget lort. Nej, det var utroligt overlevet. Jeg havde ét hjerte tilbage. Det er vist godt, vi spiller på Peaceful. Det er lava, jeg synes bare, det bliver ved med at ligge der og ligge der. Ja, det tager 1000 år for det at forsvinde. Jeg har ikke rigtig lyst til at gå tæt på de der blazes, hvis... Ellers så vent til, jeg kommer ned også. Ja. Nej. Der er kun en lille smule ild i mig igen. De sniper mig bare rundt om hjørner næsten. Quickscope. Ja. Det
Det der lava, det ligger bare lige der, hvor vi skal gå. Undskyld. Jeg tror lige, der er en blæsort, der døde, men den døde selvfølgelig i lava, så jeg tror ikke rigtigt, der er håb om, at... Okay, og den her gang har jeg ikke nogen lavaspand med mig endnu. Må jeg også spørge, hvorfor? Hvorfor så? Fordi jeg glemte at smide den af. Jeg tænkte, det gør ikke noget, hvis jeg dør ned dernede med en lavaspand. Den har ikke den store værdi. Jeg skal være glad for, at jeg smed alt mit jern ned i kisten i stedet for. Ej, stop. Okay, jeg er tilbage. Ja. De skyder også bare alle steder fra, kan jeg se. Det gør de. De har bare en mission om at dræbe os. Wow! Den listede lige helt sådan ind til mig. Ja, det ser du godt. Pas lige på. Ja, jeg ser lige, om jeg kan nappe sammen med boomen. Åh. Okay, han er død. Okay, der er ikke mere lava tilbage nu. Oh, fuck. Ej, skide godt. Der er kommet nye blaze rods. Det tror jeg på. Der er en pigman lige bagved dig. Fuck. Der er kommet to nye. Åh, oh, skudt. Dø ikke. Jeg har fået besøg af en gast igen. Det har vi. Ja, kan jeg se. Så bygger jeg lidt videre på tunnelen lige. Rigtig mange, mand. Hvordan går det sådan? Det går godt. Det går ikke godt. Jeg har ikke set, at de var kommet ud, mand. Shit, jeg var lige ved at slå en zombie-pig, mand. Bag dig, Jeppe. Bag dig. Ja.
op bag dig. I lige mig. Fuck. Ja. Jeg gør altså sådan, så de ikke lige umiddelbart kan komme ud. Ja, ja. Fordi at, så kan vi bare stå og slå dem om bag cobblestone. Ja. God idé. Bare være med at samle deres drops. En lille body. Ja, jeg har 3 blaze rods nede. Jeg har 4. Og jeg tror rimelig meget, jeg også slår dig. Selv pæn er der i, eller? Ja. Se en blaze rod. Fuck. Hvad var det den smed? Udover ild. Skal vi spurgte tilbage? Så du kigger dig ikke rigtig om, gør du? Nej. Du gik bare lige direkte ned under den. Det kan vi godt. Super. Jeg samler lige lidt. Så et svin. Lykter den bare. Fordi jeg har 6 blaze rods nu. Det er mere end rigeligt, hvad vi skal bruge indtil videre. Jeg har 6. Skal vi så stoppe, når vi finder strongholdet? Så må det være nok for i dag. Synes du? Jo. Eller hvad sagde du? Jeg siger, når vi har fundet strongholdet. Ja. Så stopper vi. Ja. Kommer ud, og så er det bare en... Hvad så, hvor provokerende det er. Jeppe. Hvad nu? Det er noget, du ikke kan se. Der stod en snow golem her. Og så stod der en creeper på den anden side af hegnet. Han torpederede ham bare med snow golem. Creeperen er der stadig. Det er han ikke længere. Ej, ja, det er en ny en. Ja... Jeg laver blaze powder. Ja. Hold da kæft, vi har 4 ender pearler. Du har en forventning om, at vi finder det ret hurtigt, kan jeg høre på dig. Ja, men altså min erfaring med at finde strongholds, det er, at de er tæt på der, hvor man starter med at spawne. Og det er jo ikke langt fra her. Ja, det er rigtigt. Men vi prøver en gang. Er du klar? Nej. Nå. Nu er jeg. Totalt dårlig timet, at du så ikke kastede den, da jeg... Det var da perfekt kill. Gør det lige igen. Tush.
Langt. Du skal huske at give mig det der lyd helt. Så går vi lidt videre. Okay. Fuck. Prøv igen. Ellers så bare, du kan jo se hvilken retning den flyver, så bare lige gå 100 meter frem. Og så kast den igen. Ellers kommer den til at tage en evighed. Jeg har erfaring med, at det plejer at ligge tæt på der, hvor man starter. Det er i hvert fald min erfaring, men problemet er bare, at nu bevæger vi os længere og længere væk. Og den fløj bagud. Oj, den gik tilbage. Ja, ejo. Er du sikker? Lige omkring her. Ja, jeg kan prøve igen, hvis det er. Det er bare dumt at spille en perle på det. Det er rigtigt. Det var lige omkring her i hvert fald. Skal jeg bare grave ned af? Tør vi godt det? Jeg ved ikke, hvor forberedt vi er på det her. Nej, men altså. For bare at finde den. Ja. Oh! Er der noget? Ja, det var et hul. Og monster. Jeg troede lige, du havde fundet strongholdet. Sådan. Træls antal monster. Øj! Ja, der var spis. Har du nogen fakler? Ja. Okay. Hvor blev du af? Lige her. Søren, hvor er du? Ja, Jeppe. Jeg er lige bag dig. Nå. Jeg skal ikke slå dig. Bad du ikke om fakler? Jo, men jeg fik ikke nogen. Nej, nej. Skal jeg prøve at kaste et øje hernede og se, hvad der sker? Det kan du da godt. Eller skal vi bare... Fordi... Jamen, hvis det ender blindt, nej, det her. Den ender blindt. Men skal vi så ikke gå derhen til, hvor... Ej, det er træls, det der. Hvor vi gik ned. Sådan. Yes, lige præcis. Lige det, jeg var ved at sige, hvis jeg kunne snakke. Så prøver vi. Så længere ned, yes. Vel. Se noget som helst. Ja, nu kan jeg høre monster. Så. Op, jeg har det, jeg har det. Der er mossten her. Mossten. Mossten. Hej, Jeppe. Hej. Hej. Hvis du lige gider sætte en fakkel. Ja. Sådan. Sweet. Du skal ikke skubbe mig ned. Hvorfor ikke? Hvad skulle det farlige være i at være her nu? Der er en kist. Nej, papir! Jeg tror, vi har nok bogreoler hernede. Søren, Ja? Har du fundet noget? Jerndør. Jamen, det har jeg også. Og en kælder. Jeg har fundet en trappe, der bare gik ned. Guld! Sweet. Ej, for helvede.
havner. Og en kriver. Jeg hader de her jerndøre. Og to i liv. De der skide knapper. Ja. Jeg gik ud i tredje person, fordi jeg blev så frustreret. Shit, der er en creeper. Ja. Fuck. Jeg har et halvt liv tilbage. Der er en trædør. Og en pil. Jeg er virkelig hæmmet, at jeg ikke har nogen fakler til i området op. Så mobs, de spawner altså bare foran mig. Men jeg tror ikke, du er langt for mig. Nej. Nå, det var bare et fængsel. Åh! Oh. Wow, det er stort. Alligevel. Ja. Det er det. Og en mere der. En creeper mere, eller hvad? Ja, der var to. Den ene sprang lige bagved os. De er ikke til. Står bare og kigger ud igennem sådan et hul. Oh. Du tog mit kill. Jeg tror ikke, der er noget derinde. Søren. Hvor er du henne af? Vi er oppe igen. Nu har jeg fundet en kiste, hvor der var fire stykker jern og fuck. Og et æble. Jeg tror, jeg er på rette vej. Jeg har ingen intet overblik whatsoever. Jeg fandt den. Jeg har fundet den på den. Hvor er du henne? Der hvor jeg er. Jeg kan ikke engang se dig på vi har ikke taget kort med. Der var en creeper. De fucker med os. Der er ikke nogen af øjerne, der er blevet sat i overhovedet. Vi skal finde samtlige 12. Jeg kan bare gå og kigge på en creeper, der går rundt dernede under mig. Så kommer der et skelet lige bag ved mig også. Skide godt. Nå, men jeg smider det ene øje i hvert fald. Ja. Så er langt så godt. Yes! Ta-da! Skal jeg bare placere dem, jeg har? Ja. Og så skal vi have, så skal vi lige have gravet et hul op. Så vi, for vi er ikke kort, men vi ved ikke, hvor den er.